snemand Frost og frøken Tø. Snemand Frost og frøken Tø gik en tur ved Søndersø, fandt en bænk og slog sig ned, talte lidt om kærlighed. Snemand Frost, som var lidt bleg, spurgte, må jeg kysse dig? Men da frøken Tø var varm, smeltede hans højre arm. Da han kyssede hendes kind, svandt han ganske langsomt ind. Da han kyssede hendes mund, blev han væk i samme stund. På en bænk ved Søndersø sidder stakkels frøken Tø. Snemand Frost er smeltet op. Hun må have ham i en kop.